Altså, jeg kan huske i folkeskolen der, at jeg følte mig meget alene med det. At jeg følte, at jeg var den eneste, der var en særling, eller hvad man skal sige. Så jeg føler helt klart, at det hjælper, at man sidder i en gruppe, som er ordblind. Altså sammen med nogle andre, som man kan få nogle forskellige inputs for. Altså selvfølgelig, når man er inde på de sociale medier og sådan nogle ting, så når man skal læse alt muligt, så er det jo selvfølgelig sådan lidt sværere end alt muligt andre. Men jeg har det sådan meget, jeg er sværere ved at læse, end jeg har stave. Så jeg har det fint nok med at skrive beskeder og sådan noget til andre, altså veninder og venner og sådan noget. Men i forhold til at læse, så kan jeg godt mærke, at det kniver lidt. Helt klart at følge med. Når man skal skrive notater og sådan noget på klassen, når man arbejder på klassen, så snakker de meget hurtigt og sådan noget. Så det, mit hoved, det kører hele tiden. Den får ikke nogen pause overhovedet. Men så føler man ikke, at man er helt alene. Ja. At man har de samme vanskeligheder som nogle andre i klassen også. Men jeg har det godt i den klasse, jeg går i nu, fordi jeg føler mig tryg. Det er helt klart lærerne, altså de tænker også på en. De tænker ikke kun på dem, der er mere gode og sådan noget. Det gjorde de jo i folkeskolen. Men de er gode til at hjælpe en, og de er også gode til, selvom man ikke siger så meget i klassen, så er de gode til at læse til en. Og hvad synes du, Karoline? Og jeg synes, det der ordblindeundervisning, det fungerer rigtig godt for mig, fordi at så sidder vi i sådan nogle små grupper, og ikke sådan, hvor vi er i en klasse på 23, så sidder vi bare 5 ordblinde og sammen og koncentrerer sig om det, vi skal her. Man får mere hjælp, og at hun kommer selv ned til en og spørger, hvordan det går, og sådan, og hun er rigtig god til at komme hen til os skiftevis. Altså hun kommer hen til os hele tiden og kigger på, hvordan vi er kommet, og hun læser vores ting igennem, og spørger, om vi forstår det, og så retter hun lidt og siger, hvorfor hun retter. Helt sikkert. Altså, det hjælper virkelig også meget på selvtilliden, at man kommer i en klasse, hvor der også er andre, og de forstår en. Og lærerne også forstår en. Så det er helt klart.